Vi skal se på et regnestykke her, der hedder 688 delt med 4. Den metode, vi skal bruge, den hedder lang division, og herover til højre har jeg en gangetavle med tallene 1-10 gange med hinanden, som er et hjælpemiddel. Det er sådan, at når man deler, så starter man med det største tal først. Man starter over fra venstre, her er det de 600, vi starter med. Når vi starter med de 600, så glemmer vi foreløbig lige, at der også står nogle flere tal. Så vi starter med et stykke, der hedder 6 delt med 4. Altså med andre ord, hvis du har 6 af et eller andet, hvor mange bunker kan du så lave, hvor der er 4 i hver? Når vi har noget, hvor vi deler med 4, så kan man jo gå over i 4-tabellen og kigge på det. Vi skal så finde tallet 6 i 4-tabellen. Det kan vi ikke, fordi 4-tabellen hedder 4, 8, 12, og så er vi kommet alt for langt op fra de 6. Så vi kan kun lave, vi kan have de 4 her og lave en bunke med 4 i. Det er altså en bunke, vi har med 4, vi kan lave, når vi har de 6 til at starte med, så kan vi lave en bunke med 4. Så gør man det, at den ene bunke, vi kan lave, den skriver vi her. Det er en del af svaret, det var en bunke, vi kunne lave. Og hvor mange har vi så brugt? Jamen, vi har brugt 4 af dem, og dem skriver vi herhenne. Og så har vi en rest, som vi ikke har brugt. Ud af de 6 har vi kun brugt 4. Så har vi altså en rest på 2, som vi skriver hernede, for 6 minus 4, det giver 2. Nu er vi færdige med 6-tallet, og vi skal videre til det næste tal, som i det her tilfælde er et 8-tal. Så gør vi det, at vi trækker 8-tallet ned, her markeret med en blå pil, og det skal her ned og stå. Nu står der 28. Vi skal stadig dele det med 4, så vi kan stadig gå ind i 4-tabellen, og så skal vi finde tallet 28. 4, 8, 12, 16, 20, 24 og 28. Det står her, og når det står inde i tabellen, betyder det, at der ikke er nogen rest. Så går vi ud til venstre og kigger, det er 7 gange, man kan lave en bunke med 4, når man har 28 i alt. Så vi skriver tallet 7 her, som er en del af resultatet. Og hernede skriver vi, at vi har brugt 28. Så regner vi ud, om der er en rest. Jamen, det ved vi jo, der ikke er, fordi det står her. Men vi kan alligevel sige 28 minus 28, jamen det giver 0. Så er vi færdige med både 6-tallet og 8-tallet. Vi mangler et 8-tal mere, som vi skal trække herned. Så kommer der til at stå 0,8, men det tal kan vi også bare kalde for 8. Så vi har nu tilbage 8, og det er stadig delt med 4. Så vi går ind i 4-tabellen og finder 8. Det kan man her. Så 2 gange kan man lave en bunke med 4, hvis man har 8 af noget. Og svaret her, 2, det skriver jeg heroppe. Og så har vi brugt 8. Det skriver vi her. Så har vi 8 minus 8, jamen det er 0. Vi har ikke nogen rest. Og vi har ikke flere tal at tage heroppe. Vi har regnet ud både med de 6, de 8 og de 8, så der er ikke mere tilbage, og vi har ikke nogen rest. Så vores delestykke det er gået op, og svaret det er 172, altså 688 delt med 4, det giver 172. Nu er jeg i gang med at lave et nyt delestykke, der hedder 3815, og det vil jeg gerne dele med 5. Det foregår på samme måde som før, at vi starter med det højeste tal, i det her tilfælde det er 3000 ud af de 3815, som vi skal dele med 5. Hvis vi har 3 af noget, så kan vi ikke lave nogle bunker, hvor der er 5 i hver. Det giver sig selv. Derfor må vi gerne tage det næste tal med til at starte med, så vi har et tal, der hedder 38. Vi skal altså finde ud af, hvor mange gange 5 går op i 38. Det gør vi ved at gå ind i 5-tabellen og se, hvordan vi kan komme op til 38. Og den hedder 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, og så kommer vi op på 40. Vi kan ikke komme op på 40, for vi har kun 38 at gøre godt med, så vi må nøjes med at bruge de 35. Det er altså 7 bunker, vi kan lave, hvor der er 5 i hver. Så vi skriver svaret 7 her, og så har vi brugt de 35 ud af de 38, og det skriver vi her. Så skal vi finde ud af, hvor meget der er til rest. Når vi havde 38, og vi har brugt 35 af dem, så har vi 3 i rest. Så gør vi ligesom før det, at vi tager det næste tal i det næste ciffer i tallet og trækker ned. Så nu har vi et nyt tal, der hedder 31, vi skal dele med 5. Så går vi i 5-tabellen igen og siger 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35 kan vi ikke bruge, fordi vi har kun 31 at gøre godt med, så vi må nøjes med at bruge de 30. Vi kan skrive her, at vi har brugt 30 af dem. Og hvor mange gange var det så, at vi har brugt 5? Jamen det har vi gjort 6 gange for at komme op på de 30, så her kan vi skrive 6. Så skal vi finde ud af, hvad vi har i rest. 31 minus 30, det giver 1. Så mangler vi det sidste ciffer her i tallet, som er 5-tallet, som vi trækker ned her. Her kommer det så til at stå 15. Og 15 delt med 5, det kan vi finde ud af ved at gå ind i 5-tabellen og sige 5, 10, 15. Det er her, der er ingen rest, men det er 3 gange, vi kan lave en bunke med 5 i. Så skal vi lige for en god ordens skyld hernede skrive, at vi altså har brugt
15 af dem, og 15 minus 15, det giver 0. Så vi har ikke nogen rest længere, og der er ikke flere tal, vi kan tage af. Så vi har faktisk et svar her, der hedder, at 3815 delt med 5, det giver 763. Man behøver selvfølgelig ikke bruge en gangetavle for at løse de her stykker. Man kan også gøre det i hovedet og bare tælle det på fingrene. Men personligt synes jeg, det er ret nemt, at man kan sidde her og kigge på tallene. Så man kun behøver at tænke på de tal herover, og resten det står allerede på skærmen. Nu kunne jeg godt tænke mig, at du pausede videoen, fandt et stykke papir og skrev 882 delt med 6 på. Så jeg godt tænke mig, at du prøvede at lave den her metode med lang division. Når du har gjort det, så kan du starte videoen igen, og så vil jeg vise, hvordan det skulle se ud. Men først så skal du lige pause videoen og prøve at gøre det selv. Udregningen den skulle gerne ende med at se sådan her ud, og svaret det giver 147. Bemærk, at de tal, vi finder herude, de bliver skrevet i resultatet. Heroppe, det er en del af svaret, og alle de tal, der står herinde i midten, det er, hvor mange vi har brugt, og de er en del af udregningen og ender med at stå herhenne.